svømmehallen. Så vi går ind i DGI nu, og det her det bliver jo rigtig godt, fordi der er masser af stedet piger herinde. Godt da, dreng. Ja. Så, nu går vi nedenunder, hvor vi så skal tage vores sko af, fordi vi skal bare ind og kigge. Vi skal ikke svømme, vel? Kan du se mikrofonen? Ja. Godt, men vi har nogen herinde, ikke også? De er i gang med at lave gymnastik. Det er faktisk pisse dårligt til, men nu skal vi have ind i drengeomklædningsrummet og sørge for at pixelere.